Gæt, hvem kommer til at spille FC 25 for første gang? Det er mig. Ja. Det er faktisk min første gang. Så hvad skal vi spille først? Guys. Vi har alt muligt. Jeg skal bare spille helt normalt. Hej. Lad os spille en klassiker. Nej, jeg ved, hvad jeg skal spille. Jeg ved, hvad jeg skal spille. Champions League! Finale. Hvem gider spille semifinale? Eller alt muligt andet? Ja, jeg er selvfølgelig hjemmebane. Hvem er ikke? Jeg vil have. Heyo! Hvor er Spanien? Jeg glæder til at finde Spanien. Og der er Spanien. Jeg skal spille med det bedste hold i verden. Nej, ikke det der krimhold. Desværre. Undskyld, bare Fans. Men jeg er desværre Real Madrid-fan. Kan I se? Jeg er Real Madrid-fan. Måske for jer ligner det en hvid prik, men ja, det er faktisk. Og lad os gøre... mod Manchester City. Ja. Manchester City mod Real Madrid. En af Champions League final. Ja, det er helt muligt. Det må det være. Jeg skal lige se om det... Om det sådan... Tror I, jeg er sindssyg eller hvad? Jeg kan ikke spille, jeg synes, jeg er for kultiv. Nå, jeg var det ikke syg. Puh, det er. Nå, lad os starte kampen. Min første kamp i FC 25. Og hvis I ikke ved det, så er det på Nintendo. Hvis I synes, at den graphics er sådan lidt dårlige. Ja, nu kommer jeg ikke til at se mit ansigt mere. Yes. Ja. Real Madrid mod City. Hvem tror I vinder? Real Madrid eller City? Jeg tror, det er Real Madrid, for jeg styrer Real Madrid. Og City, de har mange skadede spillere. Så lad os gå i gang med kampen. Rodrigo. Mbappé. Oh my god. Mit første mål i FC 25. Kom for Rodrigo! Rodrigo! Wow! Og så bare var det ved det. What a goal! Mbappé spiller så godt i det der. Jeg synes, det var faktisk ret tæt på, vil jeg sige. Men Rodrigo misser ikke den der. Rodrigo vil aldrig misse sådan noget der. Ellers vil jeg nok ikke spille for Real Madrid. Rodrigo, oh my god. Rodrigo og Mbappé, de arbejder så godt sammen. Oh my god! Ha! Hello, Haaland! Undskyld til de fans. Målmanden Rodrigo laver målmanden defender.
Hvor målmand? Nu ser du på den her vinkel der, så er det bare mærkeligt. Så tror jeg bare, hvor er målmanden? Helt hold der ikke har en målmand. Det er pisse hurtigt, mand. Med den der hurtige playstyle. Oh my god, Doku, du går bare andet. Lukas Vazquez skal nok klare jobbet. Lukas Vazquez, du er så dårlig. Bam. Rudiger. Boom. Bellinger. Nej, Bellingham! Nej, jeg vil se det godt. Det her. Bellingham! Why? Okay. Oh my god, MVP er OP. MVP er OP. Kan I se bolden? For jeg tror, jeg kan se bolden der. Kylian Mbappé. Det er målet, så kan I se målet. Ja, jeg tager kameraet til. Se, det er målet der. Nej, jeg filmede forkert vej. Kan I se det? Ja, det er sindssygt. Nå, videre med kampen. What the heck? Vent lidt på mig. Hold det 3-0. Mbappé. Hvad laver I? Okay, hvad er det? Altså, du scorer banger, så scorer lige en banger i den her kamp. Real Madrid come away with it. Oh my god, hvad er det, hvad laver I? What a tackling. What you want me? Kovacic. On to Mateo Kovacic. Oh my god, han tullede lige. Guardiola. Okay, City, I er gode. Stop med at forsvare dig. Stop. Au. Hey! Det er sygt for mig først. Possession given away. FC Courtois med bolden. And played back to Courtois. Okay, Courtois kan On to Rudy. Det kan man lige. De er dumme Mendy'er. Oh my god. De er sindssyge. City, stop. Stop, City. Stop. Hvad helvede? Stop. Vi er kun i 22 minutter. Stop! Stop! Lewis. There's a chance for them to go now. Mendy! Come away with the ball. Hvad var det, Mendy? Ej, de har bolden. Bernardo Silva. Stop, Bernardo. Mange tak, Bernardo. Og nu er det Tchouaméni. Til Vinicius, der skulle have vundet Ballon d'Or i år. Han skiller fuldstændig. Vinny! Nej! Så tæt på, mand! Se det der. Altså, Vinny laver bare en raket. Og målmanden redder den. Dammit. Det var første hjørnespark i FC 25. Holy, det er score på det. Det ville være sindssygt. Bellingham! Hey! Ja! Straffe! En straffe! Oh my god! Hvorfor gjorde de
Hvem er det, der tager? Vinicius. Vini. Skår på det. Nej, det er helt klart mistake. This for 4-0. Oh my god, jeg er så bange for det der. Well taken penalty. Oh, what the heck, Billy? Jeg troede, du kunne lave backflips. Hvor lærte det fra? Well, we can see it here again. He's given the keeper the eyes, sent him completely the wrong way. Makes for a relatively simple finish in the end, but it's a good penalty this. Målmanden er helt ude af den. Oh, what a first half this is for them as the game gets going again. Stop. Bernardo Silva. Boys, stop. I vinder ikke. Done well to get past his marker. Nicely Billy. played through. In behind, can he finish? Billy! And the keeper has done his job. Undskyld, jeg har prøvet i et chip. The break not Chip far the keeper. away. Your No. thoughts, Sue, on this strong Real Madrid performance? Nej, hvad Yeah, er det der? really good first half performance. They dictated the pace of the game on the whole. They made some really good opportunities too. I'm sure the manager will be happy going in at the break. Oh, good opportunity. Mbappe! Nej! Dammit. Mbappe! Diaz. Nej. Bellingham, nej. Please, nej, stop. Bernardo Stop. Silva. Stop! Ball in behind. Stop! Wow! Nej, vist den! Chance Jeg har den! much better than that. Jeg kan ikke tro det. Well, they I could don't get really caught out see- on the break here. And he's being urged to shoot. Hey, what's hey? Not save at all. And the corner is fired in. Well, that's how to clear it. Vinicius. Great chance here. What the heck? Well, they looked in there. That's Give me a nicely come out. straffe. Bernardo Silva. Nej. Gundogan. Oh my god. Jeg tror, jeg har givet rødt kort til mig selv. Jeg tror, jeg har givet rødt kort til mig selv. Okay, der er halvleg. The end of the first 45 minutes. Halvleg, boys. Go. Nå, halvleg. Jeg er ligeglad med mål. Jeg har alligevel scoret 4 mål. Nå! Lad os lige se på holdet her. Jeg har masse gode Spillere i verden. Hvad er det for en dum ting? Spiller Kammervinger Ikke engang. What the heck? Spil Bellingham. Cam. Nej, vi laver en ny strategi. Vi laver en ny strategi, boys. Ja. Han er. Ingen problemer med den taktik. Ja, nu er det den teknik, vi spiller med. Nu kommer Bellingham til. Score nogle pause. The first kick of the second half of a game being dominated by Real Madrid. Hører I det? Dominated by Real Madrid. Det hører I nok ikke med. Delivered towards the back. Ej, det var det der. The keeper in command. Ellers har været mega dårlig i den her kamp. Selvom han havde lavet 2 sindssyge saves. Hvad laver du? Det var en dårlig aflevering.
Oh my god. And the game stops with the award of a Hvad er det grej? Nå. Det er ærligt. Og jeg skal stoppe lidt. Det skal jeg. Bum. Oh my god, hvorfor er jeg så dårlig? Nej. Ej! Frise! It lacks flow. Someone has to take charge here. Okay. Stop lige. Having a look. Great defending. Nej. Oh, a challenge we used to call a professional Doku. foul. Surely Doku, yellow stop card. med at være Neymar Junior. Stop med at være Neymar Junior. Stop med at være Neymar Junior! Well, he's going to have to be careful now. Can't make any rash challenges or if you're... Altså, han hoppede som æb. Se, Rudiger gjorde overhovedet ikke noget. Haha, så blev det Grealish bagefter. Jeg vil dog blive fældet. De kan sagtens gå ned. Nej, jeg hader det. God tur. Wasn't a bad effort. Jeg elsker god tur. Du er min helt. Federico Valverde. Og du Valverde. Could be a chance to break here. Valverde! Du er sindssyg! Valverde, du er sindssyg! And it's on now. Well, I'm sure he thought he'd scored there. Hvordan? Mbappé! Hvad sker der? Du har scoret verdens sidste mål, og resten har du ikke gjort. Og du har næsten ikke gjort Mateo noget. Kovacic. Tag lige lidt sammen, Vinicius. Ruben Og Diaz. Mbappé. And the defense. Rudi. Nej. Oh my god! Gundogan. Du er dum. Alle er dumme. Nicely taken away. It's gone out for a throw. Ja, er nogen af De Bruyne kommer ind! Er De Bruyne på bænken? Hvad er det her, mand? Og hvis I ved det, så står... Men hvis I ikke ved, hvad jeg står lige nu, så står der 4-0 til Real Madrid. But it's come to nothing. Men det gør I nok. Jeg fik lige ham at tage... Transition. Vælt. De Bruyne. Can he finish? Nej, hvad laver du, Mendy? Chance has gone. Du er så dårlig, mand. De Bruyne. On to Haaland. Bellingham, du har ikke gjort noget, siden du kom til den camp. Jude Men Bellingham. måske vil du gøre noget her. Bellingham. Bellingham. Of course it's Mbappé scorer! Han har scoret 2 mål, og det står 5-0. Hvorfor kan alle lave backflips? Jeg vil også lave en, men jeg kan ikke. Ja, nu kan jeg godt se, hvorfor jeg ikke kan. There's nothing the keeper can do, to be honest. Completely exposed 2-on-1, and all he has to do is lay it off for the tap in. It's far too easy. Nej, jeg vil ikke skifte mål. And off we go again, with the gap now a full 5-0. Gundogan. On to Grealish. Oh my god, hvad sker der? Nej, stop med at være på angreb, stop. Oh my god, de er så dårligt samspillet her. Okay, det er så Lego. Gundogan. Boys, forsvar for jeres liv. And he'll take this on. Hvorfor tager Haaland så er det langt? Appear to be the best option. Close though. It surprised everyone, including me. It's a decent effort you've got. Nej, det er ikke en decent effort. Det er sindssygt eller noget. Bell on Mendy.
ikke tullet. Så, nu scorer vi. Rodrigo, læg en god en. Delivered into the box. Hvad var det der? They need to be better on the ball than that. The ref allowing the game to flow. Jeg tror, jeg har brækket nogens ben. Det er så undskyld, dommer. Undskyld. Rolig nu. Så slemt var det heller ikke. Okay, det var måske rigtig slemt. Måske synes jeg, at jeg har rødt kort der. Men altså, det er dommeren. Jeg er okay med dommerens, det synes jeg. Vinicius lige ved siden af Pep Guardiola, det så jeg lige. Nu laver de nogle udskifter også. Sådan der, nu går vi. Moving forward under no real pressure. Ej! And the defense has done its job to stop any trouble brewing. Grealish. Good work from Real Madrid to win the ball back. Dejligt. Just needs the composure now. And it's lifted nicely. Mbappé with the hat-trick! Oh my god! Hvis jeg ikke vidste det, så er Mbappé min yndlingsspiller. Og han scorer lige et hat-trick. Han scorer lige det sandtygste mål nogensinde. Se det. Well, what a cute finish this is. Could have rounded the keeper, could have smashed it, but no. He just opts to lift Chipper it the over keeper. the top of him, leaves him flapping in the air. It's a superb technique. Målmanden. Han hoppede ikke engang. What the heck? Slap dog af, City. Bare fordi det står 6-0, behøves det ikke. Behøves de ikke at spille inden. Hey! Bare! Rød! Grealish, du er godt nok heldig. Jeg skal slet ikke Vinicius nu. Oh my god! Switched on and ready to intercept there. Vini. And he's got behind it. Well, he really wound that up. But he was very close to scoring. So unlucky not to score. I didn't think he'd shoot from there, but nearly got his rewards. Ja, det var tæt på at blive en banger. Struggling to keep the ball there. Vinicius Junior. Jeg prøvede lige at skille lidt. And it's a free kick. The chance dangerous position. Det er jo det bedste free kick nogensinde. Rodrigo. Skor. Nej! Så tæt på! Og jeg er alligevel slutte kampen. Guess who has won the Champions League? Real Madrid 6-0. 6-0.